Jamen, velkommen tilbage til IT Medici. Vi skal i dag se på Arduinoen, og Arduinoen er en fantastisk sjov lille ting, som jeg har fundet her. Sådan en lille bitte mikroprocessor, og den kan faktisk rigtig mange spændende ting. Det vi skal se på i dag, det er blandt andet, hvordan kommer vi i gang med at programmere den her bandit, og hvordan virker den egentlig. Den første forudsætning for, at vi kan komme i gang, det er, at vi skal have installeret et program. Jeg vil i den her meget korte video ikke vise, hvordan du installerer det. I stedet så vil jeg henvise til den hjemmeside, du skal bruge. Og den hjemmeside, du skal bruge, ja, den kan vi se her. Den hedder arduino.cc, hvor du under software har mulighed for rent faktisk at downloade den her IDE, som man skal bruge til at programmere Arduino. Den findes i en ny version, som du downloader herop, og så findes den i en ældre version. Når du har installeret den, som eksempelvis her i den nye version, ja, så vil du få sådan et billede som nu det her. Og når du sætter Arduinoen til ved hjælp af USB-stik, så kan du vælge det kort heroppe, og her er det en Arduino Uno, jeg har fået fingrene i. Og hvordan programmerer jeg den så? Jamen egentlig har jeg jo allerede et lille program her. Nu gør den opmærksom på, at der er nogle opdateringer til nogle af de her biblioteker, men dem vil jeg altså ikke installere lige nu, for der er faktisk nogle af de biblioteker, som fejler, hvis jeg opdaterer det. Så der skal jeg lige tænke mig rigtig godt om. Men jeg vil bruge Arduinoen her til at se efter, om jeg kan få den til at tænde og slukke en lille lampe. Så der er nogle forskellige eksempler, som gør, at jeg kan nemt komme i gang. Og hvis jeg hopper under File, Examples, Basics og Blink, ja, så kan jeg, når den lige engang gider åbne, se, hvad det er for et lille bitte stykke kode, den rent faktisk skal bruge for at kan tænde og slukke den indbyggede diode, der er på mit kort. Og som vi kan se her, så er der en masse kommentarer heroppe, og det er afgrænset med de her skråstreg stjerne, som afsluttes med stjerne skråstreg, eller de her 2 skråstreger. Vi har noget setup, hvor vi siger til systemet, jamen den forbindelse, der er på Arduinoen, der hedder LED built-in, den skal du bruge som en output-forbindelse. Altså vi vil godt signalere noget ud af Arduinoen. I vores loop, jamen der udfører den noget med jævne mellemrum. Altså den kører simpelthen bare i ring hele tiden. Så den starter med at tage fat i den her lille lampe og sætte high på den, altså sætte strøm på den. Så har vi et delay, altså en ventetid på 1000 millisekunder, og det er altså et sekund. Og så laver vi igen en output og siger, nu vil vi godt sænke spændingen til low, det vil altså sige sluk for lampen, og igen så venter vi et sekund. Det vil vi godt overføre til vores Arduino, så det gør vi ved at klikke på vores lille knap op, der hedder Upload. Og mens vi gør det, ja, så skifter vi lige over og kigger på vores bord, hvis vi ellers kan få den til at virke. Den kom der. Og den er stadigvæk i gang med at compiling sketch, så der sker ikke så meget endnu her. Hvis vi flytter den lidt længere op, så kan man måske lidt nemmere se det her. Og den er næsten færdig med at kompilere nu. Jeg lader den ligge hernede på bordet igen, så vi nemmere kan se.
Vi lægger mærke til området cirka midt i. Der vil vi kunne se på de lamper, der er lige ved USB-stikket, om den rent faktisk har en lampe, der begynder at tænde og slukke med sådan jævne mellemrum. Nu er den i hvert fald ved at være færdig med at kompilere det. Og så skal vi bare have det overført, men det sker helt automatisk. Og nu går den i gang med at uploade. Kan jeg se. Det kan vi også se på billedet. Nu begynder der at blinke nogle lamper hernede. Og nu er den rent faktisk overført. Så hvis du lægger mærke til det midt i billedet, så er der en lille bitte lampe, der blinker rødlig eller orange. Og det er faktisk den, som jeg har bedt programmet om at tænde og slukke. Tænd, sluk, tænd, sluk. Så på den måde har jeg mulighed for at programmere min Arduino på en forholdsvis nem måde. Og det kan man bruge til mange ting. Og det er noget af det, jeg vil kigge lidt nærmere på i nogle af de kommende videoer om, hvordan kan vi programmere både Arduino, men også andre forskellige mikroprocessorer. Så fedt, at du var frisk på lige at se med her. Og husk nu at abonnere på kanalen, så du også i fremtiden kan få IT-videoer, der er med til at gøre det hele lidt nemmere. Tak for nu.